Bølgerne ser på himlens vel. Vent, jeg kan huske den her gamle sang. Jeg kan huske natten og morgenen og en følelse. Hvilken følelse jeg kan huske, ja. Det var vores sang, den der var engang. Jeg kan huske lykke uden mur og uden kæde. Her var glæde, jeg kan huske. La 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 la. Huske mor og søde ord. Jeg kan huske nætter, som var magiske og lange. Jeg kan huske sange, imens vi så på himlens væld. De er til stede, de ser vores glæde. Jeg kan huske, jeg kan huske toner. Jeg er færdig med den lov, som giver stilhed og kontrol. Jeg vil synge alle genre, hver en note, dur og mål. For jeg kan huske mor, jeg kan huske toner og kærlighed i sang. Det her sker bare ikke. Min far er vores konge. Se dig omkring, se dig smuk. Et jordisk produkt. Synes du ikke at nu mangler jeg ingenting? Se på min skat, prøv at forstå. Denne her samling er sjælden som få. Alle vil sige om mig, hun savner ingenting. Jeg har små ting, men også det større. Jeg har 10.000 ting eller flere. Vil du have den dims? Jeg har 40. Og hvad så? Må nu jeg ønsker mere. Jeg vil godt se der hvor mennesker bor. Har en idé om at se dem danse. Gå på de hersens tog. Hvad var nu ord? Jo, B. Hælen jeg har, det var ikke spor. Nej, det skal vinde til at løbe, danse, slentre på gadernes. Hvad var det nu, det hed? Sten, der hvor de står, der hvor de går. Oppe hvor sol og måne skinner. Der må være flot, jeg ville godt leve som dem. Alt vil jeg give for at blive fri fra havets rige. Ja, om det galt, offrede jeg alt for at sælge land. Langt væk fra vand, har de forstand. Ingen far skælder på sin pige. Der står kvinder uden finder på egne ben. Og de får besked om hvad andre vil. Stil dem et spørgsmål, og du får svaret. Hvad er ild, og hvordan bliver den? Hvad siger man? Tændt, jeg er så spændt. Lad mig blive sendt, lad mig blive kendt med dette oppe. Der må være flot. Jeg vil leve som det. Hvad skal jeg give for at blive hos dig? Jeg vil give alt for at blive her hos dig.
Hvad skal jeg give, for at du smiler til mig? Hvor går vi hen? Ses vi igen? Hvis vi kunne nå for hinanden, kun dig og mig, så kunne jeg leve med dig. Spørg mig hvornår, spørg mig hvorfor, men jeg kan føle,